name's Skepta, also known as HAY, cause if I got B's, I'm happy. These MCs are happy with a G, but I'm gonna keep billing up B. So the government have to put a bullet in my boy, better no T. When are these niggas gonna see? These MCs ain't the same as me. I had a grime hit in 2003. God gave me a body and blessed it. You see my fingers, they... Hej YouTube, velkommen til mit fyrværkeri 2023 til 2024. Jeg vil bare starte fra en ende af. Først så har vi de klassiske himmelbjergede raketter. Så har vi nogle Flighty Maxi Thundershots. Der er en 1'er og en 2'er, og de har hver især 12 gram. Så har jeg købt de her Romantic bomber med forhåbning om, at de er lige så gode som sidste år, hvor der var den her 2'er Romantic 2, som havde en flot salut-effekt. Dem er der 2 pakker af. Så købte jeg de her Yorke Blue Moon raketter, som skulle være mega fede. De er i hvert fald rigtig flotte på video. Og som I kan se her, så er de altså rimelig godt loaded med 69 gram. Dog ikke max, men de skulle være super fine. Så har jeg købt en del Yorke batterier i år. Først og fremmest så har vi et Imagine batteri her. JW12, 25 mm kaliber og 19 skud med i alt 241 gram. Så har vi et Showa Fireworks her. JW39, 30 mm kaliber og 19 skud med i alt 380 gram. Så har vi et JW1001, og det er en Exclusive Collection. Der er 30 mm kaliber og 37 skud i. Så har vi et Mega Boomline batteri. Et BL192, 30 mm kaliber og 19 skud med i alt 380 gram. Så har vi et BL191, 29 mm kaliber og 19 skud. Boomline med i alt 285 gram. Så her fra Hjem & Fix købte jeg et booster batteri, som I kan se er formstøbt. Det er et 99 skuds batteri med i alt 986,5 gram, og det er 25 mm kaliber. Så har vi et JW42, et Black Cat batteri, 30 mm kaliber og 25 skud med i alt 550 gram. Så har vi et Da Vinci batteri, JW4005, 30 mm kaliber og 40 skud med i alt 800 gram. Så har jeg de her 4 store Yorke batterier her. Først The Legend JW407 med 30 mm kaliber og 49 skud med i alt 882 gram. Så har jeg et JW409 her, Showa Fireworks, 30 mm kaliber og 49 skud med i alt 945,7 gram. Så har vi det her Typhoon, som jeg havde sidste år, JW6021, 30 mm kaliber og 49 skud med i alt 945,7 gram også. Så har vi et Red Glittering Willow, JW8001, også 30 mm kaliber og 49 skud med i alt 891,8 gram. Så fra Harald Nyborg har jeg selvfølgelig købt klassikerne Dramatic og Red Power. Dramatic med 187 gram, 2 af dem. Så Red Power 362,5 gram. Dem har jeg også købt 2 af. Så har jeg selvfølgelig også købt Hypnotic med i alt 958,5 gram. Så har jeg købt de her sammenkøb fra T. Hansen. 2 afrunde, 2 arken, 2 sandstorm. Afgrunden det er 30 mm kaliber, 30 skud med 582 gram. Ørken det er 25 skud med 30 mm kaliber og 450 gram. Så har vi sandstorm her med 36 skud, 30 mm kaliber og 630 gram. Det her det var første del af mit fyrværkeri. Så får jeg en levering fra Rut Deluxe, og så skal jeg en tur forbi Nytårsknald. Tak fordi I så med.